Velkommen til denne informationsvideo til dig, som for nylig er blevet ramt af en hjernerystelse, eller dig, som er pårørende til en ramt. Hvis du har problemer med at se eller læse på en skærm, er du velkommen til at lukke øjnene og blot lytte med. Du må også gerne pause og spole tilbage, hvis koncentrationen driller løbende, eller du skulle blive træt. For at give en kort baggrund til, hvorfor vi har valgt at lave denne video, så har vi på CSU Slagelse et tilbud til personer med længerevarende følger efter hjernerystelse, som er dem, hvor symptomerne kan fortsætte ud over 1-3 måneder. Vi møder her mange, som har ønsket bedre og mere information i tiden lige efter hjernerystelsen, så det vil vi prøve at give jer her. Vores hjernerystelsesforløb henvender sig som sagt til personer, som stadig har symptomer efter cirka 3 måneder. Forløbet skal bevilliges gennem f.eks. kommunen eller via egen forsikring, og det er derfor ikke muligt at blive henvist hertil af f.eks. egen praktiserende læge. Udover hjernerystelsesforløbet tilbyder vi også en åben rådgivning hotline, hvor du som ramt eller pårørende kan ringe ind mandag mellem kl. 10 og 11 og stille spørgsmål til jeres konkrete situation. Her på slidet er der en tidsmæssig oversigt i forhold til, hvad der sker, når man får en hjernerystelse. Allerede inden hjernerystelsen har vi nogle risikofaktorer, hvor vi oftere ser, at det er mænd og personer, der dyrker kontaktsport, som har en øget risiko for at slå hovedet. Når man først har slået hovedet, går vi ind i den akutte fase inden for de første 48 timer, hvor mange er forbi enten skadestuen eller egen læge. Der er netop kommet nye diagnosekriterier for hjernerystelse, som I kan læse mere om på Dansk Center for Hjernerystelses hjemmeside. Når vi kommer over de 48 timer, er det godt at begynde at se på at vende tilbage til sine tidligere aktiviteter. Det vigtige er her dog, at man gør det gradueret. Det betyder, at man gerne skal lægge langsomt ud og stille bygge ovenpå. Dette vil du høre mere om senere i denne informationsvideo. Derudover handler det om ikke at blive bange for at lave noget, så man kommer til at beskytte sig selv for meget, da kroppen og hjernen hurtigt vender sig til at være skærmet. For nogle få går symptomerne ikke helt væk, hvor man kan have brug for lidt ekstra hjælp til at komme sig, og det er her et tilbud som vores kommer i spil. En hjernerystelse sker oftest ved enten et direkte eller indirekte slag. Ved et direkte slag slår hovedet mod en genstand, f.eks. asfalten, hvis man vælter, eller hvis noget falder ned i hovedet på en. Ved et indirekte slag er det hjernen, som slår mod siderne af kraniet, som er med til at give hjernerystelsen. Dette sker blandt andet ofte ved f.eks. en bilulykke, hvor det er det hurtige skift fra at være i bevægelse til at stå stille, som fører til, at hjernen bliver rystet. I forhold til selve slagets kraft, er der umiddelbart ikke nogen sammenhæng mellem, hvor hårdt man slår hovedet, og hvor svære eller længerevarende følger, som man kommer til at opleve. Til fælles er, at når hjernen bliver ramt, så kommer den på overarbejde og skal bruge mere energi, hvilket kan føre til udtrætning. Hvis du vil vide mere om de ændringer, der kan ske i hjernen efter en hjernerystelse, kan du besøge Dansk Center for Hjernerystelses hjemmeside. I forhold til prognosen efter en hjernerystelse, oplever de fleste bedring i løbet af det første stykke tid, og mange ender med at komme sig fuldt. Når du lytter til en video som denne, er det vigtigt at huske på, at langt størstedelen vil komme sig efter et par dage eller ugers hvil, og det er kun en mindre gruppe, hvor symptomerne varer ved i længere tid. Symptombilledet på en hjernerystelse kan variere meget og berøre oftest flere områder. Her på slidet er der oplistet nogle af de symptomer, som kan komme efter en hjernerystelse. Ikke alle får nødvendigvis det hele, og nogle vil for eksempel have flere fysiske symptomer eller være mere emotionelt påvirket. I forbindelse med en hjernerystelse er det som nævnt på det tidligere slide både ens krop og ens psyke, som kan blive påvirket. Det er svært at adskille de to fra hinanden, og ofte ser vi også, at krop og psyke kan påvirke hinanden. Dette kan vi alle opleve, hvis vi får influenza, hvilket kan påvirke vores humør og gøre os triste og energiforladte. Det er derfor vigtigt, at man også tager hånd om sit psykiske helbred, og at man som pårørende ved,
at for eksempel en kortere lunte hos en hjernerystelsesramt er meget normalt. Såfremt man oplever sig meget emotionelt påvirket, er det vigtigt at få kontaktet sin egen læge, så de kan hjælpe en videre. Her på slidet har vi opstillet nogle af de ting, som man selv kan gøre i forbindelse med fysiske symptomer. Det er for eksempel i starten godt at holde sig aktiv med blandt andet korte gåture eller andre daglige aktiviteter, så kroppen ikke går helt i stå. Derefter starter arbejdet med at lære sine nye grænser at kende. Her er nøglereglen, at man gerne må opleve kortvarige opblussende symptomer ved en aktivitet, for eksempel i form af en let hovedpine, men at symptomerne ikke bør blive ved over længere tid, for eksempel flere timer eller dage. Det er derfor ikke farligt, hvis man kan mærke forværring af sine symptomer, når man laver noget. Men hvis det fortsætter efter at man er stoppet med aktiviteten, kan man have overbelastet sig. På den anden del af slidet har vi samlet nogle af de symptomer, som kan komme, og hvem man kan tage kontakt til for hjælp, hvis de bliver ved. Ved vedvarende og svær hovedpine kan man tage kontakt til egen læge, enten med henblik på behandling hos lægen, eller for at blive henvist videre. Ved svær svimmelhed kan man blive tjekket ved en ørelæge, og i forhold til synsforstyrrelser er det godt at få tjekket sit syn ved en optiker, både i forhold til styrken, og om der skulle være nogle samsynsproblemer, hvor øjnene ikke samarbejder. Ved symptomer vedrørende nakken eller udfordringer med at komme i gang med fysisk aktivitet igen, kan det være godt at have en fysioterapeut indover. Til sidst kan man ved tinnitus eller lydfølsomhed kontakte sin kommune og høre om muligheden for at få hjælp fra en hørekonsulent. I forbindelse med at søge hjælp udefra, er det dog vigtigt, at man forsøger at gøre én ting ad gangen, da det ellers er svært at vurdere, hvad som faktisk hjælper. Og det er her også vigtigt at være opmærksom på, at man hurtigt kan komme til at bruge mange ressourcer, både i forhold til energi og økonomi, når man søger efter behandlinger. Såfremt man oplever vedvarende symptomer og er ramt på flere områder, har vi som tidligere nævnt et forløb her på CSU Slagelse, som henvender sig til personer med længerevarende følger. Her har vi fagpersoner, som kan afdække nogle af de førnævnte problemer. Når man har det dårligt, kan man hurtigt komme til at skærme sig selv. Det kan fx være via solbriller på grund af lysfølsomhed, eller ved hjælp af ørepropper i forhold til støj. Udfordringen her er, at hjernen vender sig til beskyttelsen. Når man så for eksempel fjerner ørepropperne, vil lyde opleves endnu mere generende, hvilket kan føre til, at man ender med at bruge ørepropperne endnu mere. Så i forhold til at skærme sig selv, er det okay at beskytte sig selv, når man udfordrer sig på et andet område. Det kunne for eksempel være ved at bruge ørepropper, når man er til en social begivenhed, hvor der er meget støj. Her udfordrer man sig allerede på at være social, hvorfor det er okay at beskytte sig i forhold til lyd. Her på slidet er den biopsykosociale model, som vi arbejder ud fra i vores forløb og i vores team. Denne model vægter det biologiske, psykologiske og sociale i forståelsen af et menneske. Efter en hjernerystelse kan man blive ramt på flere områder i ens liv, og modellen kan komme til at se anderledes ud, og gamle ting fra ens bagage kan påvirke ens energi og stressniveau i højere grad end før, da man nu også har de nye symptomer at forholde sig til. Det er derfor godt at være opmærksom på, at man for tiden har mere på sin tallerken, end man plejer, hvilket naturligt kommer til at påvirke humøret såvel som energiniveauet. Der kan være nogle ting, som er med til at vedligeholde eller fastholde ens symptomer. Det kan fx være ydre omstændigheder, som en arbejdsskadesag. Det kan være tanker, som at det aldrig bliver bedre, eller at man bare vil tilbage til før, som kan gøre, at man enten bliver meget modløs, eller får overbelastet sig selv for at vende hurtigt tilbage. Det kan også være følelser, da disse som tidligere nævnt også kan påvirke det fysiske. Til sidst kan også ens adfærd have betydning. Og det kan være godt at forsøge at se på, om der er nogle ting, som kan være med til at fastholde eller forværre ens symptomer, så man bedre kan tage hånd om dem senere.
Et af de mest udtalte symptomer efter en hjernerystelse er mental udtrætning eller hjernetræthed, hvor man føler, at hovedet ofte hurtigere udtrættes end kroppen. Den mentale udtrætning kan også have betydning for mange andre ting, som vist her i modellen på slidet. For nogle vil der også komme koncentration og hukommelsesbesvær efter en hjernerystelse, hvilket kan være meget belastende og kan være årsag til meget bekymring. For mange vil disse kognitive udfordringer være på grund af den mentale udtrætning. Dette sker, fordi at når vi bliver udtrættet, bliver vi dårligere til at filtrere sanseindtryk fra, og når vores filter ikke virker optimalt, kan hjernen blive helt overvældet, og ligesom en computer, der skal bearbejde for meget data, kan den vælge at lukke ned. Når hjernen kommer på overarbejde, aktiverer vi også ofte stresssystemet, som giver yderligere udfordringer, da det påvirker hjernens evne til at koncentrere og huske. Dette kan du måske selv kende fra før hjernerystelsen, hvis man har været meget træt og presset, hvor man ofte oplever, at det bliver sværere at huske og koncentrere sig om det, man laver. Som nævnt i forhold til ting, der kan vedligeholde og forstærke ens symptomer, var vi lidt inde omkring adfærd. Herunder har mange særligt en tendens til det, der kaldes boom-bust, hvor man svinger meget i sit aktivitetsniveau, og derfor veksler mellem at overbelaste sig selv eller være i total hvile. Heri kan man se sin energi og ressourcer som en bankkonto eller en energikonto. Hvis man bliver ved med at bruge flere penge, end man tjener, så vil man over tid komme til at skylde banken flere og flere penge. Det samme gør sig gældende, hvis man laver for meget og overbelaster sig selv. Over tid vil det kræve flere og længere hvil for at betale gælden tilbage, og der skal samtidig mindre til, før at man går i minus. Hvis man har tendens til boom-bust, eller er meget påvirket af den mentale udtrætning og manglende energi, kan man arbejde med energiforvaltning. Energiforvaltning handler om at blive bedre til at forvalte den energi og de ressourcer, som man har, og oversigt at kunne bygge mere på. På dette slide er opstillet nogle af de principper, som metoden bygger på. Blandt andet i forhold til, at batterierne oftest er lavere efter en hjernerystelse, og det kræver derfor hensigtsmæssig prioritering og forvaltning af ens energi, for at kunne lave de ting, man plejede. Den langsomme vej er oftest den hurtigste frem. Det er ikke vigtigt at komme hurtigt tilbage, men at komme tilbage hensigtsmæssigt og holdbart. Krop og hjerne skal også gerne have god tid til at vende sig til den nye aktivitet, blandt andet gennem gradueret optrapning. Og derudover skal man være opmærksom på, at man lige pludselig er i et nyt samspil mellem at være ramt, man har nogle pårørende, der kan være et jobcenter, andre fagpersoner og en arbejdsplads. Et helt system, som man pludselig skal finde rundt i. Derudover oplever nogen også en manglende forståelse, da de fleste jo kommer sig efter en hjernerystelse, og det ofte kan være svært at se på folk de her symptomer i forhold til træthed eller tinnitus eller lignende. I forhold til at arbejde med energi derhjemme, kan du eller I se ind i følgende ting. Få et overblik over aktiviteter gennem f.eks. et ugeskema for at se, hvad du laver på en dag. Når du har udfyldt skemaet, kan du se på, om der er nogle aktiviteter, der særligt tager eller giver energi. Det kan være godt at lægge pauser ind både før, under og efter krævende aktiviteter, som f.eks. at være på arbejde. Generelt er det godt at være opmærksom på pauser, både i forhold til om du får taget nok, og hvilken slags pauser som du får taget. Det er vigtigt, at pauserne er hjernepauser, hvor hjernen får mindst muligt stimuli. En pause er derfor ikke at sidde på sin telefon, at se fjernsyn eller deltage i en kaffepause på arbejde. Derimod er en god pause en såkaldt hjernepause, hvor du forsøger at fjerne mest mulig stimuli. Som lovet tidligere, vil vi her uddybe i forhold til, hvordan man kan arbejde med gradueret optrapning. Gradueret optrapning kan bruges i forbindelse med alle former for aktiviteter, som du gerne vil øge på.
De vigtigste principper er, at det er meget individuelt, hvor man skal starte i forhold til, hvor hårdt ramt man er af sine symptomer og af hjernerystelsen. Når man begynder at graduere, kan man skulle starte på et lavere niveau, end man selv lige tror. Her kan det være godt at starte med, hvad er realistisk, at jeg kan lave på en dårlig dag. Så det man vil kunne på en dårlig dag, er der man skal starte. Når man begynder, er det vigtigt at gå nænsomt frem. Det anbefales, at man maks øger med ca. 20% per gang, og det dur derfor for eksempel ikke, at man fra den ene uge til den anden går fra at arbejde 10 timer til så at arbejde 20 timer, da vi i stedet vil have en fordobling. Et andet princip er, at det er bedre med lidt daglig aktivitet, i stedet for de tidligere nævnte boom-bust, hvor man veksler mellem at lave meget og lave ingenting. Igen er det vigtigt ikke at blive bange, hvis der skulle ske en kortvarig opblussen i symptomer, i forbindelse med at man øger. Det er helt okay og helt forventeligt. I forbindelse med at arbejde med gradueret optrapning, prøver vi på at ramme udviklingszonen, hvor vi kan rykke os. Ved for eksempel boom-bust vil man i højere grad veksle mellem at være i enten sin komfortzone ved at hvile, eller oppe i belastningszonen. Det er naturligt, at vi vil kunne mærke, når vi bevæger os ud i udviklingszonen. Lidt ligesom at vi har ømme muskler, efter vi har været fysisk aktive. På den anden side er det også vigtigt, at man ikke ender med at overbelaste sig selv i forsøget på at vende tilbage hurtigst muligt, da det kan ende med at gøre ens udviklingszone mindre, så man hurtigere kommer til at være i enten belastning eller komfortzonen. Aktiviteter og optrapning skal helst udfordre os, så vi er i udviklingszonen, men ikke belaste, da vi ellers ender med symptomforværring. For at undgå at være for meget i belastningszonen, og for at give kroppen ro og en hjernepause, er det vigtigt at få gang i det såkaldte beroligende system. Efter en hjernerystelse vil mange være i trusselssystemet, eller oppe i drive-systemet, hvor kroppen er presset og alarmsystemet ringer derudad, eller vi forsøger indet at vende tilbage til det liv vi havde før. Så for at komme ud af særligt trusselssystemet og over i det beroligende, kan man prøve forskellige ting, som for eksempel at gøre ting langsommere, i langsommere tempo, så man ikke skal stresse igennem. Ellers kan man også prøve at gøre én ting ad gangen, så man ikke skal forholde sig til alt muligt andet, imens man udfører en opgave. Dette kan også være gennem mindfulness, meditationer eller gennem afspænding af kroppen. Det er ikke altid det samme, som virker for alle, så det er godt at prøve sig lidt frem i, hvordan man bedst selv finder ro. Det er derfor også godt at prioritere aktiviteter, som enten giver ro eller giver noget plus på energikontoen. En anden ting, som kan blive påvirket efter en hjernerystelse, er søvnen. Så frem der er problemer med søvnen, har vi her opstillet nogle råd, som du kan afprøve. Det kan fx være at få regelmæssige sengetider med at gå i seng og stå op på cirka samme tidspunkt hver dag. Det kan være at arbejde med rutinerne inden du går i seng, f.eks. i forhold til at minimere stimuli som koffein, skærmforbrug, lys osv. Og hvis du har problemer med at falde i søvn på grund af enten restløshed i kroppen eller mange tanker, kan du forsøge dig med åndedræts- eller meditationsøvelser, eller lytte til en lydbog, så du kan skabe ro og flytte fokus. Så frem du døjer meget med at vågne om natten, er det bedre, at du står op efter 15 minutter, end at du bliver i sengen og er frustreret over, at du ikke kan sove. Husk dog her stadig på rådene med ikke at få for meget stimuli i form af for eksempel en skærm, mad eller kraftig belysning. Både som ramt eller som pårørende til en med en hjernerystelse, er det vigtigt at være opmærksom på, at hjernerystelsen ikke kun påvirker den ramte. Når der sker en skade, kan det påvirke hele familien, da der for eksempel kan ske et skift af roller, eller at de pårørende i højere grad må overtage opgaver, eller at den ramte ikke længere kan deltage på samme måde i det sociale liv som tidligere. Dette kan forståeligt nok også påvirke de pårørende og føre til et øget pres og påvirkning af humøret. For at kunne støtte den ramte bedst muligt, er det derfor også vigtigt, at man som pårørende husker at passe på sig selv,
og gør nogle af de ting, som giver en energi og glæde, selvom det måske kan medføre dårlig samvittighed, hvis den ramte ligger derhjemme og ikke er med. Hvis man har en arbejdsplads, som står og banker på i forhold til, at man skal tilbage til sit arbejde, eller man gerne selv vil tilbage til arbejdet, har vi her samlet nogle råd til både arbejdspladsen og ens kollegaer. Derudover anbefaler vi, at man henter vejledningen til arbejdsgiver om hjernerystelse på Dansk Center for Hjernerystelses hjemmeside, som man så kan udlevere til enten sin leder eller sine kollegaer. Så frem de skulle have nogle spørgsmål til videoen her, eller vores forløb på CSU Slagelse, kan I tage kontakt på mailen, der er listet her på slidet. Derudover er I også meget velkomne til at skrive eventuelt feedback på denne video til samme mail. Som nævnt i starten, kan I også ringe til vores åbne rådgivning om mandagen mellem kl. 10 og 11, hvis I har brug for at drøfte jeres situation eller har nogle specifikke spørgsmål. Tak for at I lyttede eller kiggede med, og hvis I skulle have lyst til at finde flere informationer omkring hjernerystelse, kan I undersøge nogle af følgende sider eller bøger.